Forskriften for en eksponentiel funktion, den hedder b gange a opløftet i x. Fremskrivningsfaktoren a kan forklares som, når faktoren y-værdien ganges med når tilsvarende x-værdi vokser med 1. Tallet r er lige med a minus 1, og det tal det fortæller, hvor mange procent y-værdien vokser med, når x-værdien vokser med 1. Så vil vi gerne bevise bevise det her, og det gør vi ved at sige 2y er lige med f af x1 plus 1. Det vil sige, at f af x plus 1, det putter man så ind på x's plads, så det kommer til at hedde y2 er lige med b gange a opløftet i x1 plus 1. Det næste bliver, at vi så har de her y2 er lige med b gange a opløftet i x1, og så skal man så gange med a bagefter, fordi y eller b gange a opløftet i x1, det er det vi kender som y1, og så skal det bare ganges med a for at få y2.